det er kun, hvis jeg skal have nogle penge. Det tager jeg i banken. Det er fordi, jeg synes, det er alt for rodet, og så synes jeg bare, at det er noget, der bare skal virke. Jeg ser mig ikke på den samme måde for økonomi og banker, som for eksempel forældre, fordi jeg har ikke behov for det nu. Jeg har jo bare den bank, som mine forældre har, men når jeg bliver lidt større, så bliver jeg nok tænke lidt mere over det. Som ung, eller som stadig boende hjemme hos mine forældre, så styrer de jo alt forhold til regninger, husleje og de forskellige ting. Det hænger blandt andet sammen med, at jeg ikke har nogen specielt stor økonomi, så det vil sige, at jeg kan godt overskue den. Jeg tror, man flytter hjemmefra, vi har selvfølgelig mere fokus på, blandt andet når du skal til at betale forsikringer, og du skal måske låne penge til at købe, en bil, eller låne en lejlighed, eller måske købe en lejlighed, så vil interessen måske mere komme. Jeg kan ikke rigtig overskue alt det her med, hvad et renteloft er, og hvorfor jeg har brug for at tage stilling til det lige nu i mit liv. Der skulle være månedlige konkurrencer, eller man kunne vinde forskellige ting. Sådan underholdning. At for mange unge er der ikke behov for det nu. Det vil måske være praktisk at lære det, før man flytter hjemmefra. Det er måske også en forældres opgave at komme ind på det. Jamen altså, en bankmand. Ja, hvad laver en bankmand? Eller bankfolk? Det ved jeg virkelig ikke. Altså... Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke rigtig noget om, hvad bankfolk de er rigtig gode, der laver. Rådgive folk om deres penge. Det er måske være interessant nok at vide, hvad en bankmand laver, men for mange er det en, der bare rådgiver en i pengesager.